navn det er Ditte, og ja, jeg har lavet den her kanal, der hedder Dittes Hesteliv, og det er fordi, at jeg har tænkt mig at begynde at lave sådan en kanal, hvor jeg laver videoer og sådan noget med mine heste, og det vil være sådan vlogs og unboxing og sådan noget, ligesom når man har en beautyblog eller sådan noget, I ved. Ja, så det bliver noget eller det samme, bare omkring hest. Jeg vil fortælle noget om mig selv. Ja, så det tror jeg bare lige, jeg vil gøre. Og jeg vil sige, undrer jer over, hvor jeg sidder. Så sidder jeg oppe i min skole, fordi det er jo et sted, jeg lige har tid i dag. Og jeg gerne har idræt. Jeg er ikke med. Men jeg vil lige fortælle lidt om mig selv. Og ja, jeg hedder Ditte. Og jeg er 14 år. Og jeg bliver 15 her den 22. september. Og jeg deler så hest med min søster. Jeg har en travhest. Og så har jeg en shetlander, som hedder Lady, og Elias. Og Elias, det er shetlanderen, og Lady, det er så travhesten. Og der vil komme billeder lige nu. Og så rider jeg så en anden hest, der hedder Candy. Og den rider jeg så fra min søsters veninde. Og ja, den vil også komme billeder nu. Og så her på søndag, der skal jeg op og se på en hest, der hedder Jasmina. Og den skal jeg så vist også nok op og prøve, og så håber jeg så på, at det bliver min. Og det er så en blanding af Pinto og dansk sportspony, og den er 1,47, så det passer fint til mig, fordi jeg er 1,57, tror jeg det er. Men jeg tror egentlig bare lige, det var det info og sådan noget. Det her, det var sådan set bare lige første video, og jeg håber, at I kunne lide den. Ja, og så håber jeg selvfølgelig, at I vil følge med i fremtiden. Og ja, så ses I jo egentlig bare i min næste video. Hej hej!